en endnu bedre uge igen. Hold nu kæft, Daniel. Jeg vil bare lige gerne sige velkommen til Dværgnaskerne. Hvad er dit navn, mand? Rise of Nations. Jamen, hvad fanden hedder du herinde? Jeg er ikke lavet den endnu. Hvad fanden, du har sgu sagt, vi starter lige spad. Ej. Nå, fuck it. Jeg har lavet den nu. Jeg har lavet den. Den hedder Moxie. Nå, det var sgu da den del, vi startede. Og så... Præsenter Jesper, kom så. Ja, jeg har præsenteret, men det var ikke så, der grint. Okay, prøv ikke. Nej, ja. Dværgnaskeren, jeg hedder Moxie. Og jeg har med mig... Mr. BB. Det lyder og så plat. Og Dats. Og så har vi ham, den store grinemaskine der. Ja, det er sgu da Asken. Nå kæft. Ja, Moxie Game. Yes, det hedder den. Yep. Precisely. Moxie Game. Hvorfor kan jeg ikke se den? Den er øverst, det er fordi du lige skal tilbage og så ind i den. Ej. Det går nu. Moxie Game, der var der. Og vi kan godt lide vand. Nej, det kan vi ikke, Mulle. Du holder dig bare væk fra det vand. Det er bare, du klarer dig på det vand, der er. Ja, præcis. Det er fordi, det er der, Mulle han klarer sig bedst. Ja, det er også derfor, jeg er vandmand i stjernetegn, ikke også? Jeg elsker vand. Og du elsker at være tysker? Ja. Ej, shit. Du vil bare være de tysker, der. Hvad vil du være? Du er ikke tysker for Germans. Står der, ja. Men du er Deutsch. Nå. Jeg tror, jeg vil være mongol. Man kan da ikke lade random team komme med til at tænke på. Jo. Nå, spørgsmålstegn, det kan man da godt, det er da rigtigt. Der er noget det her random. Ja, men altså, hvad gør den? Er man så sikker på, at den deler det op i to? Ja, teams, ja. Nå, ja, det kunne da være passion, du. Jeg ved ikke, hvad pointen i det, men... Jeg vidste bare ikke, om man kunne finde på at lave det til 1, 2, 3, 4. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Godt. Vi gør lige lidt sjovere. Der er peace i 10 minutter. Nej, okay. Lad være med det. Det vil sige, de første 10 minutter, der kan vi ikke angribe hinanden. Nej. Nej, lad være med det, Jesper. Det giver vi ikke, det der. Jo, fordi jeg kender dine strategier, Daniel. Hvis du kommer for at blive basket og dasket, så skal du sætte ikke komme og fortælle mig. Ja, så skal jeg vælge team. Okay, det er godt nok, det er random. Og... Ja. Bruster. Tryk ready. Det er Daniel, der... Så er vi fandme klar. Hvad skal jeg tro? Nå, der er. Det er bare Daniel, der lige skal lave fluebenet. Daniel, du er fluen på væggen. Så det er derfor, jeg hører alt det lort, de lukker ud. Daniel, tryk nu i fluebenet, for fanden. Ej. Jamen altså. Er I ikke så hardcore, I bare tager random i det hele? Godt nok, vi starter. Så er vi starter. Så er vi ready to go. Så er der seconds. Godt nok, hvem er jeg sammen med? Det vil jeg... Ej, jeg håber kraftedeme ikke... Dutch. Ja, Mulle, vi er sammen! Det er vi over alle. Hold kæft, det er vildt der! Det bliver godt. Ja, for helvede, mand. Det kommer til at rykke så meget, jeg røv. Det gør fandme. Dreng, I må ikke gå ud af banen nu. Okay, Jesper, du har ikke så mange sejre her i livet, så vi vil gerne give dig den. Hold nu kæft, man. Daniel, vi kan godt være, at vi er nybe på noget, men vi skal nok vinde alligevel. Ja, altså det er det, Brian. Det er det gode for os jo. Altså, hvis vi taber, så er det forståeligt. Hvis vi vinder, så kan vi håne dem. Altså, vi har kun to udgangspunkter, der er gode. Ja. Jeg skal lige sige, det er første gang, jeg prøver at spille.
Og jeg er slet ikke sat ind i det, så det bliver meget sjovt det her. Ja, det var ham vi havde med i går, hvor det hele, det var faktisk rigtig skægt muligt. Jeg vandt for resten af den der kamp i går. Gjorde du? Ja, ja. Jeg havde en by tilbage. Hold da kæft. Det var så slemt til sidst, at jeg måtte, selvom han slagt samtlige af mine ansatte næsten, og så måtte jeg bare købe, ja, kampvogne og hele lortet for resten. Sygt, man. Så jo, det var sæt, men det gik vildt på sig, det kan jeg godt sige dig. Nice. Ja, det er way nice. Nice. Røven er nice. På vej til Toren, drenge. Ja, jeg er også lige med om net. Ja, nu. Sweet. Får man egentlig guld? Det kan godt være, at jeg bygger sådan noget tempel her, for eksempel, ikke? Så kommer det op, eller du bygger hvordan, marker. Hvordan får jeg dem? Det er derinde, når du opgraderer sådan noget. Jeg har ikke... Nå, du skal lige level 2 først, eller sådan noget der. Åh, oh, nå. Jamen, det er jeg også. Ja. Den der, eller hvad? Jamen, du kan ikke bygge den lige nu. Så er der jo... Ja, lige om lidt. Men hvis du lige prøver at klikke på en slave, der er du. Så prøv at klikke derned. Og så skulle du lige have... Hvorfor du har heller ikke bygget dem der endnu? Nej, vi har lige gjort den her. Okay. Jeg skal have den der lige om lidt. Okay, der er æder, men mener jeg, der er lækker? Det er ikke meget.
Lækker. Lækker, jeg lækker ikke. Det er fordi min den siger en imellem, at jeg venter på en af. Nå. Det lyder sgu da underligt. Ja ja, nu ved vi hvor de andre de er henne. Fantastisk. Hvordan fanden kan du vide det? Fordi jeg har sendt mand rundt. ja, hvad skete? Det er mærkeligt, hvorfor mit er lækker så. Det gør min også nogle gange. Gør den det? Ja. Det er mærkeligt. Det gør min bare overhovedet ikke, da jeg spiller. Nå, Brian. Han er begyndt at bygge pyramider. Ej, kun lidt. Yep. For jern. Kig rundt på kortet. Har du nogle kæmpe store stendynge et eller andet sted der?
Ja. Ja, så skulle du så bygge den til sten. Den der. Okay. Der er de nok en, der er på togt, hva'? Det er satans, vi ikke måtte dræbe nogen, og det må vi nu. Fedt, ja. Mand. Nice one. Død over kølle. Ha. Hej så. Hvad? Ja, det er fordi vi sidder og har en 2 mod 2. Hvad fanden var det, man skulle til at bygge? Det kan jeg sgu ikke huske. Vi er foran, Mulle. Ja, så længe det var. Vi er 2% foran. Wow. Ja, wow. Så rykker vi sat nævne. Kæft, det er tiden, jeg mangler kontanter. Jeg får også kun plus 10. Det er fandme ikke mig. Jeg er plus 81. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke får mere. Jeg er plus 25. Det højeste, jeg har i, det er 3. Der har jeg 130. Altså, jeg har i mad, der har jeg 139. I sten, der har jeg 206. Du har måtte lige et godt sted med sten, hva'? Ja, jeg har 2 stenbrud. Nåååå. Jeg skal ikke ligge. Jeg har ikke så meget træ til gengæld. Jamen, jeg har bare noget. Shh.
Kan vi ikke bytte nogle af sine varer rundt? Hvad? Hvad fanden kan jeg sætte til at studere? Klik lige på den slave. Ja. Der. De to den, byg. Den har jeg der. De to der. Ja. Skal du... Hvad er Daniel? Hvad laver du inde med mig? I det her er der sådan en spider. Ah. Jeg skal ind og se, hvor godt du havde det. Har du strømme lommer med ham? Nej, jeg har ikke. Jeg har sådan en lille dræk med. Sådan en lille dræk? Han bliver 2-6 måneder. Har du tøj med hjem? Hvad? Har du tøj med hjem? Ja, den koster kun 50 kroner. Hold da op. Den er fin. Den var en stolt. Det er stadig 62. Det er 68. Ja, jo. Muligt han er henne med mig, kan jeg se. Hvad så, Mulle? Er vi snart klar til at gå til by 4? I næste lille uge, og det tror jeg faktisk næsten... Det kan ikke være ret lang tid. Godt nok, fordi jeg gør det nu. Ja, hvad, har du en masse guld i overskud, eller hvad? Jeg har 600. Kan jeg ikke lige have sådan 250, hvis jeg kan bygge den store bygning, så jeg kan få noget mere guld? Altid os. Yes. Hvordan fanden vil du have, jeg skal gøre det? Dernede, hvor vi alle sammen står der, hvis du klikker på mig der. Hvor meget sagde du? 250. Har du fået dem? Nej, jeg skal nok lige ind og acceptere dem på en eller anden måde. 2 sekunder. Sådan. Du får 300. 4. Jep, nu har jeg fået dem. Altid også. Tak for det. Jeg synes ikke, I siger så meget. Hvad går der af, drenger? Nej, hvad skulle man sige? Det vil jeg ikke snakke for satan. Snak om... Det vil jeg ikke. Taktikker eller sådan noget. Jeg skal nok lade med at lytte. Skal jeg snakke med os med Daniel? Ja. Okay, må jeg snakke her? Ja, kan du vente lidt, fordi vi er med i en optagelse. Jo, det kan jeg. Altid. Ja, der er cirka
2-3 ja. Minutter, 5 ja, minutter. Ja, det er omkring. Jo. Er I gået i krig? Nej. Nå. Det er bare Daniel, der gerne vil sige hej til mig. Og ikke flere. Og Daniel, der går på... Det er Daniel, der går på mig. Hvad fanden, Daniel? Angriber du? Ja. Skal jeg sende min kæmpemæssige herre hen til ham, eller hvad? Ja, du må gerne sætte den ind til mig her. Skal jeg ikke lige nå så langt med at opgradere min herre endnu? Langt fra. Så meget er slet ikke på bygget endnu. Stod det her, det havde været rigtig spændende bare mig, men det så muligt død nu. Så for satan, nu kører det eddermame som hånd i en handsk. Det kan jeg godt sige. Jesper, det er synd, du ikke på hold med mig. Så har de ikke haft en chance, de to der. Jeg har slet ikke tænkt på at bygge det den her gang. Overhovedet ikke. Jeg har bare tænkt på at opgradere. Det er også godt nok muligt. Det går nok. Sådan, Mulle. Jeg har lige gjort noget, det får du så senere, der. Til at have noget jern og noget. Jamen, jeg tror, at også vi skal til at takke af, så må jeg lige skrive i inde på videoen, hvem der vandt og hvordan og hvorledes det gik. Yes. Vi er ved at have noget tiden. Forvælder, I må have. Yep. Yep. Vi snakker jo. Fag. Daniel, du er ikke helt med mig. Vi er faktisk sat optaget i næsten en halv time nu. Nå, for den måde. Nå, ja, ja, okay, fair nok. Jeg tror, det er en farvel, som du gik. Nå, nej. Så... Hold jer mandag derude!